Bare køre det hele over siden. Hej! Ja, nu kom vi lige først. Nej, der er ikke lige det her. Nej, hvad skete der med den ene? Det gik ud. Hvem har ikke rystet den? Ej, jeg er skuffet! Sæt! Åh! Det gik sgu hurtigt i munden. Ja. Hej, prøv lige vent. Tænder lige den anden. Husk at have masse på, ikke? Hvorfor de ikke rystet det? Så slår flangerne, eller flangerne over i bilen på. Der kan godt komme tonen ud af den der nu. Jeg kan ikke engang se det. Der er ikke engang overtændt eller noget. Det er lidt kedeligt. Nej, jeg regner ikke på det. Så står ude. Slask. Det er jo lige igennem det. Det er jo lige igennem. Det er ikke noget godt. Sådan en tank nede på havnen, det. Det er jo lige igennem. Så lad den lige brænde lidt, inden den begynder at slukke. Det er jo pisse kedeligt. Prøv at se, jeg er lige noget med på. Nu får jeg varme på. Du er jo ikke vant til at slukke med det. Hvad er det? Du er ikke vant til at slukke med det. Jo. Det kommer til at syde. Bruger de altså vand? Der kommer en sang. Du er sådan også den eneste, der kan komme ind igennem det hul der. Ja, der ud som en rødspring. Ja, det gør det sgu. Den springer jo egentlig ikke, men imponerer nærmest sådan. Strækker sig helt ind. Og kommer der over. Der var det rigtig godt. Nu gik der ild i sædet derinde, tror jeg. Du fik da lov til at komme ind til. Ja. Det ligner, når vi brænder ting af. Ja, det er jo vildt og alt muligt. Det er alt, hvad vi kan finde. Det er vores genbrugscentral. Hold da. Oh, shit. Den har ikke med tanken, ja. Hvad er det egentlig? Jeg er Per. Jeg kommer over med det. Det er ham bag Per. Oj, det var det. Ja. Jeg har haft det på kølleren, mand. Der er ikke motor der. Jeg tror godt, du kan tage den hjem og reparere den, Troels. Det er sådan et vinterprojekt. Ja.